Her har vi vores sender, den der hedder 26.00.999. Det er en enkanal sender, som jeg har sat ind i håndtaget herovre, i venstre håndtag på min Honda. Så at hver gang jeg tager det lange lys, så går den her over sender til min modtager, der er derovre. Og så kan man så se, at lyset tænder. Det skal for eksempel bruges til en portstyring, sådan så at når jeg kommer til min port, blinker jeg lige med lyset, og så kører porten op.